5, 4, 3, 2, 1. God start, en god start. Udmærket. Inderstak. Beware. Køres om 5 sekunder. Køres nu. Hype gang 2. Smart imps. 5. Ud. 8. Beware. Beware. User disconnected from your channel. Det er Cosmic, det er ikke vigtigt. Ja. Er der fase? Ignorer en panels. Hvis der kommer en, så gør der nok... Nej, det gør der ikke. Det gør der ikke. Så hurtigt. Jeg har stjerne. Det er Signe, vi tager lidt for stærkt sammen. Ja. Det er min, ja. Og det er min. Yep. Infernal står til os, der kan få prox. 5, 4, Du skal komme ud og soak lidt herude. Pyt. Der er Shadow Force nu, så bare kom væk. Arrow imps incoming. Der er en der er inde og sap mig. Tænken. Stå lidt tæt på, undskyld. Ja, det er jo bare... Tro mig, jeg tager rigeligt. Kom ud og soak. Bait. Bait, ja. Og køres som 5. Sten, tror du? Ud og soak. Jeg går også så godt. Køres nu. beware. Ja! Bait. Beware. Tårn tilbage. Ja, jeg ser det. Vi fjerner sidste stack. Jeg har 8 stacks tilbage. 5, Skal vi clear... 3, Ja. 2, 1. Det er mine imps. Smart 7 imps. Der står en helt ude, range. Ja, så gaze og sådan her. Beware. Push boss. Push bossen. Og Sikker 7. Hold den der op. Ja, men den kommer ikke. Ja. Godt. Ind bag bossen. Sig til, når jeg skal flytte den, ikke om? Så snart gazer kaster jeg så. Bare for sukket sidst, så Jo, kan vi løbe lidt rundt. Der er god tid. Hvornår er time? Ja. Ocean top. Der, fokus. Bred ud bag bossen, ja. Beware. Lad være med at hele Bacter, og lad være med at hele Nox. Arrow imps incoming. Glaive nu. Ja. Op med dem. Det vil. Flytter bossen nu. Der er nogen, der skal rush, jeg kan ikke. Jeg har noget. arrow. Jeg har i. Ja, det bliver en kæmpe en, men det er okay. Vi har plads. 5, Det er en til res up. 3, Shadow Res Force Nox. 1. incoming. Skal vi ikke bare gemme den til en healer eller en tag?
Så, tight og hour. Yes, godt. Men jeg kan heller ikke selv. Ja. 2 sekunder dope. Fældsiger. Ja. Rest trylleren, så. Mod bait. Beware. En til bossen. Fucking risk en eller anden. Vi ligger alle sammen om bagved. For det strop, for det Jeg strop. ligger lige bag Shiz. Inden. Ja, ham. Jesus, spred lidt ud. Jeg har en Ethereum. Ja, Jeg har jet. Glyph 5. Brug en lille cooldown, ikke? Fuck. Der er Empress på næste Shadow Force. Ja, 5, 4, og Trank. 3 sekunder til Shadow Force. Overlev, for guds skyld. Kom så. Trank. Masser af is bagved. Det kan ikke blive skubbet ud over. Fældsiger. Bait. Bait den for helvede. Det er Arrow Imps næste gang. 5 Kontrol er. LL. Ja, Ind bare. til bossen. Lad være med at stack. Kan vi få noget et eller andet? Arrow Imps. Smoke bomber. Hvad sned barriers? Dårlig bærs. Jeg har trylleren. Der er en enkelt imod for at passe på den. Jeg kan ikke nå dig. Gå væk fra den imp derude. Shadow Force som 8. Nu har vi bossen. Overlev den her. 5, 4, Ja. Ja, vi har. 3, 2, Hvad sned barriers? Ja. Aaron på dope. Der er lige Shadow Force først. Åh, Kom så. Woohoo! Kill. nice, Fældsiger. drenge. Kom så! Ud af bait! Fucking finally, man. Nej, det skal Godt jeg ikke. spillet. Ej, Pave. Lige den eneste, du ikke kan bruge. Nej. Alle sammen godt. Og så lige 22 ekstra guld, bare lige fordi. Der er bare lorteliv. Nå, vi skal lige have taget et billede, Pisse inden off, nogen man. teleporter nogen som helst steder hen. Hvor skal jeg User smide? joined your channel. Nå, jeg ved ikke, jeg skal lige kunne se noget fra alt det der. Jeg fjerner lige alle marksene. Jeg smider min herover.